Danmark har gule marker, dejligt fede svin og en million børn, der sparker. Du kan kende dem på knækket, inden den smager og regeringen er flækket. Danmark pædagoger sig frem, det cykler afsted og himlen er grå og klam. Danmark sender hjælp, de redder dagen, dog ændrer sindet ved den bombe vel. Du kan kende det på de stolte flagfarver. Vi siger heldigvis nej tak til flygtninge, mens vi os selv i det gode liv begraver.